Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, det er Michael. Ja, godmorgen, chef. Det er Chris. Ja, godmorgen, Chris. Chef, jeg ringer angående, at der er noget op på arbejde, som ikke kan lade sig gøre i dag, chef. Nå, hvad er det så? Det er, at jeg ikke kan komme i dag, chef. Nå da. Fordi jeg har noget andet ærne. Nej, fordi jeg er kommet ud for noget, chef, som ikke kan rettes op på igen. Nå, ja. Så jeg kan ikke komme i dag, chef. Hvad er det så, der er sket, Chris? Det, der er sket, chef, det er, at her til morgen, ikke også? Ja. Ved du, hvad så der skete? Nej. Dengang så jeg kom ned til, komme ud på terrassen her til morgen, chef, for at trække den gode morgenluft. Ja. Så kom jeg til at, indånde en fugl, chef. Ej, Chris, så jeg er simpelthen fyldt af fuglefjer lige nu, chef. Så jeg kan ikke komme i dag. Jeg har det frygteligt. Jamen, Chris, det kan jo ikke lade sig gøre. Altså, jo, det kan så, chef. Nej. Det er jo sådan en lille solsort, jeg kom til at indånde, chef, som nu har hivet sig fast ned i mig og bygget revet også. Ej, Chris, det tror jeg så jeg simpelthen kommer altså ikke i dag, chef. Ja, men det passer. Sådan en stor fugl kan slet ikke komme ned gennem halsen, altså. En solsort er en ret stor fugl, ikke også? Så jeg synes, du skulle tage at komme på arbejde, ikke også? Chef! Ja. Kan du... Øj! Chef! Ved du hvad? Nej. Hvis du kigger... Jeg kommer lige til at kigge ud igennem vinduet, chef. Ved du hvad der står ude i min have? Hvad, chef? Nej. Der står sådan en lille negerdreng, chef, som ikke har nogen far og mor. Han er helt slank. Ej, Chris, nu stopper du, ikke også? også? Så jeg kan ikke komme i dag, chef. Han skal have pleje og god behandling, chef, af mig. Så giver jeg ham noget chokolade. Ej, Chris, nu stopper du, ikke også? Så min dag med det hellige projekt, chef. Nej, det... Chef, ved du hvad? Nu begynder han at ødelægge min have, chef. Jeg bliver nødt til at løbe nu. Han er begyndt at pløje min have op med sin fod, chef. Chris, det lyder simpelthen for langt ude der. Jeg tror ikke på, at der står nogen næredreng udenfor. Jeg kommer ikke i dag, chef. Jeg bliver nødt til at løbe, chef. Fint nok, så er du fyret. Ja, jeg kommer om 10 minutter, chef. Ja. Farvel. Farvel. Chris og Chokoladefabrikken.